Hej med dig. Så sidder jeg her ved at gøre klar til lidt spil. Jeg skal ud i aften spille lidt mørkespil. I overmorgen normalt udendørsspil. Og hvad er det der tit sker? Jamen nu kan du se, at jeg sidder her på terrassen, for det er skide varmt. Jo varmere det er, ja, jo før sveder man. Og når man sveder, så har man det også med at ånde kraftigt ud. Eller når det er fugtigt i vejret. Og så bliver der fuld af duk inde i masken. Og hvad kan man gøre ved det? Det her, det er hvad jeg plejer at bruge. Sådan nogle fuckbusters. En, hvor man lige tør glasset af, indvendigt altså. Og så en, som man så lige kører på bagefter, og så lader man det lige tørre ud, til ligesom at give det sådan en anti-duk overflade. Men nu er det så heldigt. På min sidste unboxing, der fik jeg sådan en her med fra Airsoft Armory. Og det er sådan noget anti-duk spray. Det er en lille bitte spray. Og jeg tænker lidt, jeg sprøjter lidt på den her mask, så prøver jeg at se, hvordan kommer det på, glider det nogenlunde ud, og så videre, og så tager jeg den ud og spiller. Jeg spiller det indendørs, der ved jeg, sidst på aftenen, jamen der er der helt fugtigt vådt inde i masken. Og alternativt, så når jeg skal udendørs, godt nok er det varmt og tørt udenfor nu, men så plejer det også gerne i løbet af dagen at blive ret fugtigt herunder, specielt når det er så varmt, og man sveder som et svin. Men lad os prøve at se. Der var den. Ja, jeg ved ikke, hvor meget det skal have, men det er ikke sikkert, at det er så nemt at se på kamera, men der er sådan et fint lille lag indvendigt, så sprøjt på, og så har jeg sådan en rigtig blød klud, der er egnet til glas og den slags. Så er man det lige af en gang her indvendigt. Og ja, så må jeg jo sådan set bare vente på det tørre. Det ser nogenlunde tørt ud inde i nu. Og jeg har selvfølgelig lige tørret alt fedt og så videre af indvendigt, inden jeg begynder at påføre antidukmiddel. Men jeg tager den ud, og så ser vi, hvad resultatet bliver. Om det virker, eller om det ikke gør, og så vender jeg tilbage med det. Godt, en hurtig update på det her antiduk. Jeg er på Hardball Heaven. Det er 25-30 grader i dag. Der har været en lille regnby, nogle få dråber, så jamen, det er meget fugtigt. Jeg skyder med sådan en hue her over hovedet, og jeg ved ikke om det er til at se her på kamera, men den er sjaskevåd, fordi man sveder simpelthen som et svin. Samme indvendigt, jamen det har været sjaskevådt, alle skum herinde, sjaskevåd, men der er ikke kommet det fjerneste stykke duk på. Okay, så er der nogen der vil sige, det er også skide varmt, og det er en termomaske, ja, men der kan altså godt komme lidt duk på med alligevel. Jeg har med vilje efterladt et par fedtfingre på roden for at se, om det skulle gøre noget, men det har ikke rigtig haft nogen betydning. Så lad os hoppe hjem og så se, om vi kan fremkalde lidt duk og prøve at teste det her anti-duk spray lidt mere. Og så er jeg tilbage her på terrassen, fordi jeg tænker lige, at vi skal teste det her anti-duk lidt bedre. Og som sagt, jeg var ude at spille med den her jo, og jeg havde absolut ingen problemer. Det fungerede rigtig godt. Faktisk var det sådan, at jeg synes, den fik en meget glattere overflade de steder, hvor jeg havde brugt det der antiduk. Jeg har måske brugt lidt for meget, men det fandt jeg først ud af bagefter, fordi det er faktisk ret nemt at sprøjte ud på, gnide ud på selve glasset. Men jeg har fundet en ny maske. Det er min gamle maske, og der er ikke gjort noget ved den i rigtig lang tid. Jeg har lige tørret den lidt af, men jeg synes faktisk, at vi skal lige prøve en lille test. Og derfor har jeg taget en sprøjte med noget lunken vand, så vi kan ligesom prøve at gøre det endnu heftigere, den her test. Så starter med lige at faktisk 2 sprøjt. Det burde være nok. Og så simpelthen bare lige gnide det ud
Jamen altså, det er rigeligt med 2 sprøjt på side. Det er ingen problemer der. Så lader vi det lige tørre en gang. Det jeg så bemærket tidligere, det var, hvis man faktisk kører fingeren fra glasset, der hvor den ikke er behandlet med antidukmiddel, og så over til der hvor den er, så kan du faktisk mærke, at der er en tydelig forskel. Den bliver meget glattere, lige så snart du når over i det behandlede område. Men lad os lige prøve nu. Prøver lige at køre det pænt ud igen, sådan. Så lad os lige prøve at se med dukmiddel, om vi kan se nogen forskel. Eller med, ja, det varme vand her. Og det kan du faktisk godt. Jeg ved ikke, det er så garanteret skide svært at få med på kamera. Men du kan se, herover der løber vandet nedad. Og herover der sidder alle dråberne pænt på. Man kan sige, hvis det var en bil, og det var autolak, jamen så plejer man at sige, så skal dråberne sidde pænt ovenpå. Men altså i det her tilfælde, der vil jeg jo nok foretrække, at vandet løber af. Så der er faktisk en forskel på, om du bruger det her antidukmiddel, eller om du ikke gør. Jeg smider nogle links nede i beskrivelsen til ja, hvor det kommer fra, over fra Airsoft Armory. Og så kan I jo selv vurdere, om det er noget, vi prøver af. Men jeg synes umiddelbart, at det fungerer bedre, end jeg havde forventet. Og ja, jeg kan lige prøve at vise her igen. I kan tydeligt se, at dråberne sidder over på den ene side. Så når jeg kommer over på den anden side, jamen, så er det simpelthen løbet af. Jeg synes, det er rimelig imponerende. Antidukmiddel. Umiddelbart kan jeg kun anbefale det. Og så er der vel ikke andet end at sige tak fordi du så med, og håber du kan bruge den til noget. Så må du selv vurdere. Okay, det er faktisk 10 minutter siden nu, at jeg faktisk lavede den her video. Men prøv lige at se her, jeg lå bare masken læk. Der er stadigvæk smækfuld af dråber på den ene side. Og hele den anden side, jamen der er det bare løbet af, og det er knastørt. Man kan godt se, at der er nogle små, ligesom hvis det havde været sæbevand, der er løbet af. Men den er knastør, og den anden den er bare stadigvæk sjaskvåd. Så, jamen, okay, imponerende. Det var sådan set alt for nu, og vi ses bare igen.